Hej alle sammen. I dag vil jeg lige snakke lidt om det der spejlautomatik, Suzuki de sælger. I det her blad her, ja, jeg får tilsendt, der kan man så se, at det der, og der er så en fin beskrivelse på, hvad det er og sådan noget, eller hvad det kan. Og når man køber det, så får man sådan en lille boks her med lidt ledningsnet. Og dem her to, de skal kobles tilnødsvis til låsen og til plus i døren. Og der er så sådan set faktisk fint nok anvisning. Men det jeg synes er dårligt, det er, at det er en original Suzuki-del. Altså, det her det er højst sandsynligt noget, der er købt i Kina til 80 kroner eller sådan noget. Og så kan Suzuki få sig selv til at tage næsten 1000 kroner for det. Det synes jeg, der er lidt vildt. Og man kan købe sæt, det er omkring 500 kroner i Kina, som er faktisk komfortmodul, hvor at du har mulighed for at køre vinduer op og ned og sådan noget. Tryk på fjernbetjening. Så jeg vil ikke anbefale at købe det. Men jeg vil linke ned i beskrivelsen til det, jeg har købt og monteret i min bil, og det virker ganske fint. Og det har det gjort et stykke tid. Grunden til, at jeg købte det her, det var, at jeg regnede med, at det var original, og så slippe af med nogle af dem der komfortmodul-funktioner, for dem er jeg ikke rigtig behov for. Faktisk kun behov for, at spejlene de klapper ind. Men jeg har ikke lyst til at klippe i ledningsnettet på bilen. Det synes jeg forringer bilens værdi, og de burde have lavet, det som plug and play, især til den pris. Så det er sådan set det for i dag, så det er da rigtig godt derude.